Ja, jamen du... Er der skytter, som ikke er klar? Jeg melder klar om 12 sekunder fra nu. Klar. Skyd! Inde! Aflad, klar til kontrol. Fik jeg lige en på hovedet. Så. Ja tak, ja tak. Og så lige vi kommer til at rundt og skyde på skud, det der røg, der rundt og ligger sig hen foran der. Sammen med de sorte skiver derude. Mark her, der er plaster og fedt hen i en spand her. Så må det være hul.